I butikker over hele verden finder man chokolade, der er produceret her på fabrikken i Ballerup. Tom Chokolade garanterer, at deres produkter lever op til EU's regler, og det betyder blandt andet, at der ikke må tilsættes sundhedsskadelige stoffer, og at produktionen skal foregå i rene omgivelser. Fødevare er bare et eksempel på de mange produkter, EU stiller krav til. De fælles standarder er en fordel for virksomhederne. De skal ikke tilpasse sig forskellige krav for hvert enkelt medlemsland, når de vil sælge deres produkt inden for EU. På samme måde som virksomheder kan sælge deres varer overalt i EU's indre marked, så er målet, at en dansk håndværker kan tilbyde sin arbejdskraft overalt i EU, og at en lønmodtager kan bo og arbejde i alle EU-lande. Grundprincippet er, at borgere og virksomheder skal behandles ens over hele EU, uanset hvilket land de kommer fra. Alle skal kunne konkurrere på lige vilkår. Men EU beskæftiger sig med mere end det fælles marked. Forurening kender ingen grænser, og derfor er indsatsen over for forurening en af EU's store opgaver. Europæerne producerer flere varer, og desværre også mere affald. Nu har flere og flere europæiske virksomheder ansvaret for både deres produkter og også hvad der skal ske med dem, når de ikke længere virker. For eksempel har bilfabrikkerne fået ansvaret for, at det meste af en bil genanvendes, i stedet for bare at blive skrottet. EU har gjort det nemmere for os at rejse. Når vi sætter os ind i bilen og kører til Tyskland, bliver vi normalt ikke stoppet og kontrolleret ved grænsen. Sådan ser det ud, når man kører fra Danmark til Tyskland på E45. Nu er vi i Danmark, og nu i Tyskland. Vi kan som borgere i et EU-land rejse frit til andre medlemslande uden at vise pas ved grænserne. Som danske statsborgere skal vi dog have passet med for at kunne legitimere os. Det sparer tid for os som borgere og for virksomhederne, der frit kan sende deres varer afsted til kunder i et andet EU-land, uden fordyrende ventetid ved grænseovergangene. Men Europas kriminelle benytter sig også af de åbne grænser. Politiet i de enkelte EU-lande samarbejder stadig tættere og opbygger netværk og fælles databaser, som skal hjælpe med de rigtige informationer i kampen mod kriminaliteten. Selvom EU først og fremmest laver regler, så råder EU også over et budget. EU's årsbudget er på omkring 900 milliarder kroner, og det svarer til ca. 150 kroner per borger om måneden. En af de største poster på EU's budget er støtten til landbruget. Stort set hver eneste landmand over hele EU modtager penge til sin bedrift. Historisk set har EU-landene støttet landbruget for at undgå mangel på fødevarer og sikre landmænd og forbrugere stabile priser. I dag er støtten omdiskuteret. Der er også en særlig støtte til de fattigste regioner. De ligger først og fremmest i medlemslandene i Øst- og Centraleuropa. Men også regioner i resten af Europa får penge fra EU's kasser. EU giver også penge til udbygning af jernbaner, motorveje og broer. For eksempel har Øresundsbroen mellem Danmark og Sverige modtaget støtte fra EU. Vi, der bor i et medlemsland, oplever et EU med stor indflydelse på vores hverdag. Men på verdensplan skal EU måle sig med økonomiske stormagter som for eksempel USA, Kina og Indien. EU-landenes fælles marked er verdens største. Når EU fastsætter krav til produkters indhold og kvalitet, kan det få betydning over hele verden som nye globale standarder. Her har EU samme betydning som supermagten USA. Men det er dog langt fra sådan, at EU altid er en stærk aktør på verdensplan. EU-landene siger gang på gang, at de vil udforme deres udenrigspolitik i fællesskab. Det er lettere sagt end gjort. Mange gange deler landene sig i 2 eller flere grupper, når det gælder udenrigspolitiske spørgsmål. Höchst unterschiedlicher und auch divergenter Grundsatzpositionen. Ser vi på samarbejdet indenfra, kan EU lave fælles regler for alle medlemslandene. Ser vi på EU udefra, kan EU-landene i fællesskab være en af aktørerne i det globale spil om indflydelse.